Haya er politiet. Hej ja. Hej, jeg er politiet, og jeg vil have nogle oplysninger fra dig, om han var her for at rense kakerlak. Og hvis du lukker mig ind. Okay. Hvor lang tid har du brug for? Måske om en halv time. Okay, tak for en god dag. Hav en god dag.
Okay. Og glem ikke sauce. Haya kommer for at rense Cadillac, fordi hele bygningen er fyldt med Cadillac, og hvis du lukker mig ind, vil jeg vise dig, hvordan du bruger limfælder eller giftfælder. Du aner ikke, hvad livet er, og du lærer stadig ikke, hvad der er mellem dyr og sten, og du gør dette beskidte arbejde, fordi du stadig lytter til andre i stedet for at se virkeligheden, og jeg vil ikke lade dig dræbe dem, og jeg vil fange dem og kaste langt, og du skal lære mere om livet, og abe er et bevis på, at du tager fejl.
Vil du drikke alkohol eller hash med mig, fordi det er kedeligt? Måske vil jeg spise hash med chokolade, og jeg kan ikke ryge eller drikke alkohol, og jeg kan ikke lide alkohol, så meget bakterier i sødsprit, og hvis du drikker lidt mere, ved du ikke, hvad du hedder. Politiet dræber en person på grund af 1 kilogram hash, og så ødelægger familie og venner hele byen, og de knuste 1000 menneskers hjerte, og det hele skete på grund af 1 kilogram hash, og på denne måde ødelægger folk hinanden og stjæler og hader hinanden. Fordi dette folk spiller offer, og de fleste mennesker falder, fordi loven om at lytte til samfundet og religionen i stedet for at se virkeligheden og se ikke altid samfundet eller religionen er rigtigt. Og vi kan altid finde en ny og bedre idé. Og hvis vi stadig lytter til historien, kan vi ikke ændre vores verden til det bedre fremtiden, og det bedste, vi alle kan gøre, er, at vi lader hinanden være i fred og kun dømmer mig, når det er meget vigtigt, for eksempel at dræbe og stjæle. Og det er ikke din verden, hvis du fortsætter. Vær sød folk,
Og vi kan ikke forlade vores land på grund af nogle mennesker eller ubetydelige problemer. De kommer til at lave en ballade om en kæreste stjæler fra alle, selv hendes familie, fordi hun ikke kan dyrke hash i sit hus, og hun siger, at alle mine penge går en vej, og det er derfor, hun hader alle. Det er 100 år siden nogle stoffer er ulovlige, men du kan stadig købe når som helst, og de forstyrrer bare folk for ingenting, og de siger på grund af børn. Men jeg tror, at nogle stoffer er 100 gange bedre end alkohol eller at spise dyr, og børn vil lære dårlige ting af at dræbe dyr, og de vil lære om drab, og jeg ved ikke, hvorfor nogle stoffer er ulovlige, og at dræbe dyr er lovligt, og folk bruger stoffer, fordi de er fødte eller fester eller smerter, men folk dræber dyr af 3 grunde. Eller de aner ikke, hvad livet er, eller de er fjols, eller de er skøre. Og hvis du hjælper nogen og ender med at skade en anden person, er det ikke god hjælp. Og vi kan ikke alle forlade vores land på grund af nogle mennesker. Det er skam at fortælle nogen ikke spiser stoffer, fordi mit barn vil lære af dig. Og du kan vælge, hvad du vil spise. Kun ikke dræbe nogen for din mad, og sæt de er i vores hus. Og vi bor ikke i deres huse, og børn vil lære dårlige ting af at spise dyr, og ikke stoffer, og at spise kød burde være ulovligt. Jeg tror, der er noget galt med at spise dyr, og jeg tror, at Gud tester mennesker på samme måde, som Gud tester Adam og Eva og Abraham, og Gud tester mennesker gennem Abrahams test. Når Gud siger, dræb din søn, og så sender Gud for til Abraham, og den dag på Gud test alle mennesker gennem Abrahams test. Du har ret, en dag kan vi se dem græde og skrige, og selv abe er de samme mennesker. Og du tror på, at Gud eksisterer. Hvordan jeg tror på, at Gud eksisterer en dag. Jeg var så meget syg, og ingen læge eller medicin kan ikke hjælpe mig. Og så var der nogen, der fortalte mig, gå til denne mand, han er fra Gud, og så går jeg derhen, han tager bare min hånd, så forsvinder mine smerter, og jeg var ok. Og så efter 8 år ser jeg en film, og jeg ser, at nogen gjorde samme handling. Jeg skulle på slagteri, og jeg beder slagteren om at give mig dyrhul, og han sagde, hvorfor du har brug for dyrhul, og jeg siger, jeg vil du bruge til tøj, og han siger, det stor synd, og så siger jeg, hvorfor slår du dem ihjel, siger han, fordi Gud siger, det er til mad. Og han siger, fordi der kun er skrevet i guldbogen, er det til mad, og vi kan kun bruge det til mad. Og du finder stadig ikke en smuk mand til dig. Bare fortæl mig, hvilke mænd der er smukke, og jeg kan stadig ikke finde smukke mænd, fordi 95% af mænd er sugar daddies. Og hvis du vil have en mand, find en god, fordi der er 5% chance for at finde en smuk. Gud, hvis du hører min stemme, kan du vise mig blå farve. Jeg tror, det er Gud. Kan du vise mig nummer 1? Jeg ved, at selv min bærbare computer kan læse mine tanker, men jeg tror, det er Gud.
Hvad er ild i drømme? Hvor denne myg kommer fra. Denne alverden er gratis for dig. Bare kom ikke til mig, og vi mennesker er de første dyr, der betaler for sovepladsen. Hej. Jeg vil have fangstfælder til myg, men uden at skade dem, fordi jeg vil frigive dem igen. Vent, jeg vil vise dig. Kom nu med mig.
Hej, jeg er politiet, og jeg vil have nogle oplysninger fra dig, om han var her for at rense kakerlak, og hvis du lukker mig ind, og hvis du har tid i dag. Du vil drikke noget. Nej tak. Nogen kom for at rense kakerlak, og så ved vi, at han var vold på dig, og så brændte han kirken, og han kom for at ødelægge dig, så arresterer politiet ham, og i 10 års fængsel, og kan du forklare mig hvorfor? Og I var begge vold, og hvad er der sket? Ja, han vil dræbe kakerlak, og jeg sagde til ham, at det er bedre, hvis du fanger dem og kaster dig i stedet for at dræbe dem. Og jeg siger, lær at dyr er det samme menneske, og de er sjæle og ikke sten. Og jeg var vred på ham, fordi jeg ved, at han forstår ikke. Okay, jeg forstår det, og tak for en god dag. Velkommen til mit sted. Du er en af en sjælden person, som jeg taler med dem, og jeg taler med dig, fordi du er en meget venlig og god person, og jeg kan lide dig, og du tror, at disse myg forstyrrer dig. Men jeg sender dem for at redde dig fra fare, og kan du huske disse mænd, der vil dræbe kakerlak, og han vil dræbe dig, og så viser jeg dig i din drøm, men du forstår det ikke, og så sender jeg dig myg for at forstyrre dig, indtil du går udenfor, og ja, hvis du spiser eller dræber nogle dyr eller mennesker og endda træer, så vil du blive straffet, og en person vil miste livet for altid og ingen anden chance i livet. Og du burde blive straffet, men fordi du holder op med at spise dyr, og end du kæmper for dyr nu, vil jeg tilgive dig. Jeg er virkelig ked af det, jeg gjorde mod dyr, og jeg ved ikke, at denne myg kom for at redde mig, og jeg fortryder, hvad jeg gjorde mod dyr i fortiden, og du ved, at jeg elsker dyr, og jeg holder op med at spise dem, fordi jeg ved, at jeg spiser. Dyr er forkert, og da jeg var barn, spørger jeg min familie, hvorfor slår du dyr ihjel, og jeg ser dem, de græder, og de føler smerte, men de siger, fordi Gud siger, og det er derfor, jeg spiser dem. Og vi nogle mennesker tror, at dyr ikke har sjæl, og de er her for os for at bruge dem. Hvis du spiser nogle dyr, vil du blive straffet, og alle dyr er de samme mennesker, og ingen sjæl bør dø for at andre kan leve, og abe er bevis på, at dyr er de samme mennesker, og selv træer har sjæle, og du må kun spise frugter fra træer, og selv du kan ikke klippe alle træer, fordi træet vil dø, og det er det samme, hvordan du tager hår fra mennesker og er grimt,
hvis du spiser noget fra dyrs krop, og det er ok at spise fra træ, så du ikke dør, og hvis du gør ondt alle dyr eller mennesker og endda træer, så vil du blive straffet, og din straf vil være den samme karakter, som du gjorde. Og du ved, at nogle gange sår nogen, og de kommer til samme problem, og det er mig, der vil sende tilbage til dem. Og du ved, og du kan se, at dyr er de samme mennesker, og kun de forskellige mellem dig og dyr, som din kropsdesign er anderledes. 85% i ordet spiser dyr, og det er derfor, de ikke er værdige i vores øjne, og vi stoler på Guds bøger. Forkert er forkert, hvis alle gør, og ret er rigtigt, selvom ingen gør. Og hvad hvis jeg fortæller dig, at en profet er en meget venlig og god person, men de kommer ikke fra mig, og et menneske bedrager dem og fortalte dem, at de er Gud og brugte dem til deres egne formål, og det er derfor, at du skal være opmærksom og tro mere på, hvordan du har det med noget i stedet for at lytte til andre, fordi folk taler meget, men ikke hvert ord er værd at lytte eller følge dem, og uanset hvem der siger. Fordi nogle mennesker lyver, og nogle aner ikke, hvad de siger. Og lad ikke nogle ord vende dig mod hinanden. Og hvis du føler, at noget ikke er rigtigt, så lad være med at gøre det. Og for eksempel ved du, at hjorte er løbet fra løve, fordi hjorte beskytter dem selv mod løve, og hjorte vil ikke være løvemad, og du er ikke 5 år gammel, fordi selv børn kan mærke det, og din hjerne kan finde ud af det, uden at nogen fortæller dig, fordi du er ansvarlig for din handling, og det er derfor, vær forsigtig. Og selv nogle dyr er mennesker, og jeg forvandlede dem til dyr af grund. Er der liv for dyr efter dødsfald, og hvor vi alle vil hen, og hvorfor du skaber os? Og hvad er vores job på jorden? Og hvad med træer, og de vil være sjæle? Ja, dyr og mennesker, og endda træer, men en smule anderledes, og I vil alle være det samme lys, og I vil gå, hvorhen I vil hen i himlen, eller på jorden, eller i mit sted, og jeres job er på jorden, at jeres øjne skaber historie for mig, og jeg kan se og høre gennem dine øjne og ører, og selv jeg kan bruge din hjerne til at tale med nogen. Det var Gud i min drøm, og nu er jeg 100% sikker på, at Gud eksisterer.